Hej og velkommen til endnu en rejsevideo. Vi har jo ikke lavet videoer siden vi var i Sydney for 4 år siden. Og det er jo nok på grund af corona, der kom lige efter vi kom hjem. Så jeg har ikke været til så meget rejsen rundt. Og under corona, så var det jo primært Danmark, vi rejste rundt i. Så man har lært at elske landet. Og den her gang går turen til Ærø, som jeg glæder mig rigtig meget til at besøge. Det er meget dansk idyl. Og vi skal køre i den her. Det er en Mini Cooper fra 1984 og ovenikøbet en 25 års jubilæumsmodel. Det er derfor den er sølvfarvet. For at komme til Ærø, så har vi valgt at tage til Svendborg, hvor færgen den sejler til Ærøskøbing, hvor vi skal køre til Marstal. Og jeg har valgt at tage Anders med. Du har taget mig med. Ja. Og jeg kan se, at færgen den er kommet nu, så vi skal til at sætte os ind i bilen. Ærø er jo kendt for at være et sted i Danmark, hvor der kommer rigtig mange turister for at blive gift. Jeg ved ikke lige præcis hvorfor, men jeg tænker, det må have noget med omgivelserne at gøre. Og så er Ærø en af de mindste kommuner i Danmark med omkring 6.000 indbyggere, så det er ikke så meget. Og så er Ærø og især Ærøskøbing kendt for at være en af Danmarks mest velbevarede byer, hvor man kan datere bygninger tilbage fra 1600-tallet. Og det glæder jeg mig til at se, hvordan sådan en by kan se ud med bygninger helt tilbage fra middelalderen, og hvordan gaderne ser ud. Og jeg glæder mig til idyllen og hyggen, og vejret er godt her på færgen, så det er jo dejligt. Så ankom vi til Marstal, hvor vi skal bo de næste 3 dage, og det er herinde i det her grønne hus, at vi skal bo. Det ser dejligt ud, og jeg tror, lige når vi har pakket ud, så vil vi lige se, hvad Marstal har at byde på. Vi går lige en tur. Det første sted, vi skal besøge på Ærø, det er Eriks Hale, som er en kilometer lang, meget smal tange ved Marstal. Og der kan man se nogle meget særprægede badehuse, som skulle være meget populære. Så det må vi lige se, hvad er for noget.
Man må sige, det er nogle meget hyggelige badehus, der er her. Og der er ikke ét hus, der er ens. Og hvad jeg har læst mig frem til, så er der også meget strenge klausuler, når man har sådan et hus. Man må hverken lave tilbygninger eller installere el eller vand. Så det er meget gammeldags. Meget hyggeligt. På MF Egeskov, som jo er et skib, der er bygget om til en cocktailbar. Og er mega hyggeligt med udsigt ud over havnen og vandet. Det kan ikke blive mere hyggeligt. Og nu har vi jo været ved Vysøk Marstal i dag, hvor vi bor. Jeg har gået rundt i byen og været besøgt Exhale, hvor der var de her små, søde badehuse. Kigget i lidt butikker og spist lidt mad, og nu afslutter vi den her altså på MF Egeskov, hvor vi får en dejlig forfriskende drink. Så er der bare at glæde sig til i morgen, hvor vi skal se lidt mere af Ærø. Skål. Tak for det, og godnat. Ja, vi bor jo i et hus og ikke på et hotel, så vi har jo ikke morgenmad. Og vi har ferie, og vi gider ikke lave morgenmad. Men vi har fundet et hotel, der hedder Hotel Udsigten, hvor man kan få morgenmad. Også hvis man ikke bor her. Så det har vi fået. Og det var rigtig lækkert, der manglede ikke noget. Planen for i dag er, at vi skal besøge Marstal Søfartsmuseum. Det har vi fået at vide af både venner derhjemme og folk her, at det er et must-see, når man er i Marstal. Så det skal vi se. Og så tager vi lige et smut forbi Ærø Bryghus og ser, hvad for nogle lækkerier de kan byde med. Og så skal vi nok lige forbi et Ærøskøbing og se, hvad der er der. Ja, den mindste af de to byer her, som sådan kæmper mod hinanden. Internt. Det første, vi skal se i dag, det er Marstal Søfartsmuseum, som vi jo er blevet anbefalet, at vi skal se, når vi er i Marstal. Jeg tror, det må være nummer et på deres liste, så det må vi hellere se, hvad er for noget. Marstal Søfartsmuseum.
du dus med himlens fugle og skovens grønne træ, så har du fundet ind til det, som gør livet allermest værd. Det var en spændende tur til Marstal Søfartsmuseum. Det tog i hvert fald, jeg vil tro, over 2 timer. Og meget spændende, hvis man ellers kan lide søfartshistorie, maskiner og teknik og sådan noget. Men nu skal vi heldigvis til noget mere forfriskende, nemlig Ærø Bryghus. Og vi har allerede været i bryggeriet og smage deres udvalg. Og jeg blev enig med mig selv om, at jeg kunne bedst lide den, der hedder Makkerpar, som er en dejlig let øl med lidt twist af hyldeblomst. Og Anders, han kunne lide deres pilsner, som hedder Grolle. Ja, Grolle. Og på dansk, Gråsborg. Gråsborg. Det er veltrængt. Skål. Hvor vi skal se på de forskellige gader og butikker og bare mærke den meget idylliske stemning, der er her. Det var Ærøskøbing, en dejlig gammel by, og nu sidder vi her på Ærøskøbing Røgeri og får en lille fiskesandwich, inden vi tager tilbage til Marstal og forhåbentlig får noget aftensmad, hvis klokken bliver nok. Nu har vi oplevet både i Marstal og her, at det er ligesom om byen lukker kl. 16. For alle butikker, og hvis man så er lidt sulten og skal have lidt aftensmad, jamen så åbner
restauranterne først kl. 18. Men her på Ærøskøbing Røgeri, der har de åbent, så der får vi lige lidt at spise. Og så må vi tage tilbage til Mars til at spise senere. Efter at have været på Ærø i en dags tid, så har jeg undret mig over, hvorfor er der så mange litauiske flag? Jeg ser dem alle vejen på både, flagstænger, i vindueskarme. Er der mange litauer her, tænker jeg. Men så fik jeg at vide af en bartender i går, at det her er simpelthen det ærøske flag. Så bare roligt, det er ikke fordi, at der er nødvendigvis er mange litauer her. Det er simpelthen bare fordi deres flag er identiske. Lidt sjovt. Efter at have spist morgenmad på Hotel Udsigten, så er vi klar til at begynde dagen. Og planen indtil videre er, at vi skal besøge Voderup Klint, som er et meget flot og vigtigt naturområde på Ærø, og som er en del af Geopark Det Sydfynske Øhav. Vi skal besøge Søbygård, som er en gammel herregård fra middelalderen, der fortæller historien om dengang Ærø var en del af hertugdømmerne her ved Sønderjylland. Og så skal vi ud til den vestlige del af Ærø, hvor der skulle være et fyr, det hedder Skjoldnæsfyr. Forhåbentlig kan vi komme derop og se en dejlig udsigt ud over naturområdet omkring det. Vi er ankommet her ved Voderup Klint, som nok er det vigtigste naturområde på Ærø, man kan besøge. Det er en del af Geopark Det Sydfynske Øhav, som er en park, der skal fortælle historien om den sidste istid for 11.000 år siden, og hvordan det har skabt hele det sydfynske øhav og de mere end 55 øer og holme, som er at finde herude. Det lidt trappede landskab, man kan se her, er skabt gennem jordskred gennem tiden. Og det har noget at gøre med, at når vandet er siddet ned i jorden, så er det ikke kunne komme væk på grund af alleret. Og det har til sidst skabt en glidebane for det jord, der har ligget ovenover, som så til sidst er glidet væk og så har skabt det her lidt trappeformede landskab.
Vi er ankommet til en herregård, der hedder Søbygård, som er med til at fortælle historien om dengang Ærø var en del af de sønderjyske fyrstedømmer før i tiden. Og i dag der er Søbygård et museum, som man kan besøge. Dog er der noget sygdom i dag, så i dag er der lukket. Vi må nøjes med at gå på udearealerne og se, hvor flot her er. Og det er en gård, som er bygget ude på sådan en menneskeskabt ø, ude på en sø. Skagen har det grå fyr, Jørgen har Rubjerg Knude fyr, Samsø har Vestborg fyr, og Ærø har Skjoldnæs fyr, som vi forhåbentlig skal op og se. Jeg tænker, der er en fantastisk udsigt ud over den her del af Ærø og nogle af naturområderne omkring her. Og Skjoldnæs fyr er bygget af Bornholms granit. Det er 22 meter højt og ligger 32 meter over vandet. Det her det er nok verdens smalleste dør, man skal ind af. Anders kan nærmest ikke være der. Jeg er simpelthen tilbage ved Erikshale, hvor der var de her særprægede badehuse, der er et bag mig. Der sker jo nogle gange det, når man er på sådan en tur, at så vi har planlagt en ting, og jeg siger, jeg skal se det her, det her, det her. Og så lige pludselig så finder man sådan et lille sted, som man ikke lige regnede med var der. Og vi kommer altså forbi sådan en vingård,
hvor vi tænkte, der skal vi da lige ind og se, kan man smage noget vin, kan man købe noget vin. Og vi var nærmest lige kommet ind ad døren, så blev vi tilbudt en rundvisning ude i deres ude ved vinstokkene, og vi fik fortalt historien om, hvordan de startede. Og de er altså helt nye. De har kun været der i et par år. Og det er altså så nyt, så de har ikke kunne høste noget vin endnu, men de regner med at høste i år, var det ikke sådan? Næste år. Næste år? Ja. Ja. Men vi kunne smage vin, som de havde andre steder fra i landet. Og vi købte også et par flasker. Det er family and friends, der producerer vin, og så sælger de dem og overskud på vin. Det går direkte til at købe nye vinstokke og produktudvikle og sådan noget. Og de havde blandet 8 forskellige sorter for at finde ud af, hvilken en var den bedste i de jordbundslag og sådan noget, som der er her på Ærø. Hvor de altså valgte de her 2 tyskere, som det var, at placere og købe et sted og så omdanne det til vingård. Indtil videre fortalte han, der havde de placeret 1600 vinstokke og skulle placere yderligere 2000 vinstokke nu her i den kommende tid. Men et kæmpe arbejde, men de ville bare gerne væk fra Tyskland, prøve noget helt andet og noget, de kunne gå og hygge sig med, og det var altså den her vinplantage. Så det bliver spændende at se, hvad de kan drive det til, og hvilken type vin de kan dyrke. Men den vin, vi smagte, som kom fra både noget familie og nogle venner, den var faktisk udmærket. Vi købte nogle flasker med, også for at støtte formålet. Jeg synes, det er et spændende projekt. Så, og vi tilbage og smage, når de har høstet. Det var hyggeligt. Endnu en gang. Og nu er vi taget på stranden. Ja, det er derfor, vi ikke har noget tøj på. Så må vi se, om vi skal ud og bade lidt, eller om vi er nogle kyllinger. Men jeg regner ikke med, at det er så varmt, som man tror. Det er sidste aften på Ærø, og der skal vi spise på restaurant Fru Bær her på Marstal Havn. Rigtig hyggeligt sted, lige ud til havnen med god udsigt. Og der er nogle lækre fiskeretter, som jeg godt kan lide. Og der er heldigvis også bøf og banæs på menukortet, så vi kan begge to være med. Vi afslutter den sidste aften på Ærø her på vores stamsted, er det jo nærmest blevet til her, MF Egeskov. Og det har været en dejlig tur. Og som man kan se bag mig, så blæser det jo en del. Og det har det desværre også gjort de 18 aftener, så jeg fryser altid lidt, når jeg kommer. Så jeg skal altid lige have en Irish Coffee til at starte på, og så må vi se, hvad aftenen byder på. Vi håber, I har nydt videoen, og hvis der er noget af det, I har set, som I godt kan lide, så er det jo bare at tage afsted til Ærø, og så ses vi i den næste video. Oh, hej.